pusher midt 2. Eller det kan stay, jeg fik det åbent langsomt. Jeg tror, det bliver åbent der. Ja, du har sko med alt det der. På mig blod der. Ej, en dinget midt. Dinget midt. Ej, han igen er han der. Meget alene for B-lang også. Åh. Jeg fucker den op, den han blev bange, ikke? Flash B. Steps B. Planter. Han sidder... Øj, hvor er jeg blind. Der må være 2 der omkring, Malte. Okay, Malte. Okay, Malte. Du fik 2 der, Malte. Gør det? What the Er du- fuck? Sidst er det op. Lige i fronten.